Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Udlænding. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. Udlænding. Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Beholder. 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 Bild. Bild.
Bild. Bild. Affald. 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 Genbrug. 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 Frihed. Frihed. Afstand. Afstand. Bygger. Bygger. Trykke. Trykke. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. Gemme. Beholder. Beholder. Bild. Bild. Affald. Affald. Genbrug. Genbrug. Udtryk. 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 Badeværelse. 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 Låne. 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 Leder. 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 I stedet. I stedet. I stedet. I stedet. Procent. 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 Heller. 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 I jord. I jord. I jord. Østlig. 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 Behagelig. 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 Udtryk. Udtryk. Badeværelse. Badeværelse. Låne.
låne, leder, leder, i stedet, i stedet, procent, procent. Heller, heller, i jord, i jord, østlig, østlig, behagelig, behagelig. Flyselskab, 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 en vej, en vej, en vej, en vej. På grund, på grund, på grund, på grund, hanen, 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 hanen. Forventer, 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 kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 kyst, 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 kyst. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. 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 Flyselskab, flyselskab, en vej, en vej, på grund, på grund, hanen, hanen. Forventer, forventer, kæmpe stor, kæmpe stor, imponerende, imponerende, kyst, kyst. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. Græs.
For. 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 Kalender. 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 Gud. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Indsats. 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 Ærlighed. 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 Skat. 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 For. For. Kalender. Kalender. Gud. Gud. Undrer mig. Undrer mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. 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 Ærlig. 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 Blæse. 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 Banke. Banke. Banke.
banke, sjæl, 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 ked, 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 tilgive, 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 hjerte, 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 stof, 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 utrolig, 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 problemer, problemer, ærlig, ærlig, blæse, blæse, banke, banke, sjæl, sjæl, ked, ked, tilgive, tilgive, hjerte, hjerte, stof, stof, utrolig, utrolig, areal, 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 øde, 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 resultat, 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 fylde, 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 stilhed, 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 dal, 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 sprog, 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 græsse, græsse,
Græsse. Græsse. Formodet. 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 Smuk. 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 Ayé, ayé, øde, øde, resultat, resultat, fylde, fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Græsse. Græsse. Formodet. Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Hoppe. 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 Tælle. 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 Krukke. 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 Forhindre. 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 Frugtbar. Frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie.
Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Krukke. Krukke. Forhindre. Forhindre. Fast. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krieg. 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 Ende. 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 Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Ende. Ende. Behandle. Behandle. Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst.
fejre, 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 siden, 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 siden. Stig, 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 stig. Traditionel, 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 traditionel. Vækst, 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 vækst. Bed, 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 bed. Vestlig, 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 vestlig. Begynde, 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 begynde. Oversvømmelse, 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 oversvømmelse. Katastrofe, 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 katastrofe. Fejre, fejre, siden, siden, stig, stig, traditionel, traditionel. Vækst, vækst, bed, bed, vestlig, vestlig, begynde, begynde. Oversvømmelse, oversvømmelse, katastrofe, katastrofe, jordskælv, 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 jordskælv. Vind, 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 klippe, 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 klippe. Stadig, stadig, stadig,
stadig, aske, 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 ødelægge, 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 bryde ud, bryde ud, bryde ud, bryde ud, aftensmad, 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 in, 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 begrav, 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 jordskælv, jordskælv, vind, vind, klippe, klippe, stadig, stadig, aske, aske, ødelægge, ødelægge, bryde ud, bryde ud, aftensmad, aftensmad, in, in, begrav, begrav, onten, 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 batteri, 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 velgørenhed, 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 uhyre, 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 komplet, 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 fremtid, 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 træt, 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 køer, køer,
Køer. Køer. Følelse. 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 Hastighed. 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 Onten. Onten. Batteri. Batteri. Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. Uhyre. Komplet. Komplet. Fremtid. Fremtid. Træt. Træt. Køer. Køer. Følelse. Følelse. Hastighed. Hastighed. Skubbe. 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 Kontroller. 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 Koste. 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 Vinge. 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 Betale. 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 Århundrede. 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 Handling. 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 Ægte. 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 Verden. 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 Bid. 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 Skubbe. Skubbe. Kontroller. Kontroller. Koste.
koste, vinge, vinge, betale, betale, århundrede, århundrede, handling, handling, ægte, ægte, verden, verden, bid, bid, lave, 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 blandt, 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 gammel, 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 maskine, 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 mål, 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 mysterium, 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 enkel, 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 grav, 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 værktøj, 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 værdifuld, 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 lave, lave, blandt, blandt, gammel, gammel, maskine, maskine, mål, mål, mysterium, mysterium, enkel, enkel, grav, grav, værktøj, værktøj, værdifuld, værdifuld,
mursten, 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 kejser, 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 kejser. Trafik, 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 forsinkelse, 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 forsinkelse. Imod, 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 pyramide, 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 pyramide. Yder, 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 lufthavn, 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 lufthavn. Bane, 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 alvor, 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 alvor. Mursten, mursten, kejser, kejser, trafik, trafik, forsinkelse, forsinkelse. Imod, imod, pyramide, pyramide, yder, yder, lufthavn, lufthavn. Bane, bane, alvor, alvor, hilse, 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 hilse. Øje, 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 endnu, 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 endnu. Dyrt, dyrt, dyrt,
Dyrt. Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. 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 Realisere. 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 Enten. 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 Selvom. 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 Retning. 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 Pol. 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 Strøm. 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 Rut. Rut.
Hut. Hut. Serie. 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 Tabe. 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 Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. Selvom. Retning. Retning. Pol. Pol. Strøm. Strøm. Hut. Hut. Serie. Serie. Tabe. Tabe. Antyder. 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 Lystig. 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 Diamant. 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 Selvom. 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 Tromme. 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 Virkelig. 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 Genforening. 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 Adskille. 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 Forskel. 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 Handicappet. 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 Antyder. Antyder. Lystig. Lystig. Diamant.
Diamant. Selvom. Selvom. Tromme. Tromme. Virkelig. Virkelig. Genforening. Genforening. Adskille. Adskille. Forskel. Forskel. Handicappet. Handicappet. Instruktør. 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 Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Grim. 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 Hest. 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 Teknologi. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Instruktør. Instruktør. Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede. Elskede. Grim. Grim. Hest. Hest. Teknologi. Teknologi. Langsom. Langsom. Dygtig. Dygtig. Bred. Bred.
telefon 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 hjerne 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 kort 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 udveksle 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 næsten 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 at føre at føre at føre at føre giv lov til giv lov til giv lov til giv lov til musiker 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 udfører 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 nægte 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 telefon telefon hjerne hjerne kort kort udveksle udveksle næsten næsten at føre at føre giv lov til giv lov til musiker musiker udfører udfører nægte nægte omsorg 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 uafhængighed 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 blive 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 konkurrence konkurrence konkurrence
Konkurrence. Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. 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 Jurist. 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 Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. Uafhængighed. Blive. Blive. Konkurrence. Konkurrence. Fællesskab. Fællesskab. Stemme. Stemme. Kor. Kor. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde. Jurist. Jurist. Tung. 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 Meddelelse. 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 Tegneserie. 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 Transportabel. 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 Trivielt. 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 Mil. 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 Kost. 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 Fremragende. Fremragende.
Fremragende. Fremragende. Teater. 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 Forsvinde. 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 Tung. Tung. Meddelelse. Meddelelse. Tegneserie. Tegneserie. Transportabel. Transportabel. Trivielt. Trivielt. Mil. Mil. Kost. Kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. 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 Mæling. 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 Kontor. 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 Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Mens. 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 Blyant. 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 Døm. Døm. Maling. Maling. Kontor.
kontor, få, få, postkort, postkort, erfaring, erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Mens. Mens. Blyant. Blyant. Bevægelse. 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 Fiktion. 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 Fed. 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 Kuvert. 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 Vælge. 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 Magasin. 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 Cyklus. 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 Bibliotek. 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 Stige. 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 Årsag. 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 Bevægelse. Bevægelse. Fiktion. Fiktion. Fed. Fed. Kuvert. Kuvert. Vælge. Vælge. Magasin. Magasin. Cyklus. Cyklus. Bibliotek. Bibliotek. Stige. Stige. Årsag. Årsag.
sky, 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 sky. Nuværende, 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 nuværende. Syd, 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 syd. Tale, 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 tale. Hyle, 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 hyle. Objekt, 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 objekt. Klassisk, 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 klassisk. Vrøvl, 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 vrøvl. Særlig, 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 særlig. Temperatur, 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 temperatur. Sky, sky. Nuværende, nuværende. Syd, syd. Tale, tale. Hyle, hyle. Objekt, objekt. Klassisk, klassisk. Vrøvl, vrøvl. Særlig, særlig. Temperatur, temperatur. Forurene, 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 forurene. Rapport, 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 rapport. Is, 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 is. Smelte, smelte, smelte,
Smelte. Hurtig. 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 Regn. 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 Under. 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 Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. Regn. Under. Under. Brænde. Brænde. Klima. Klima. Effekt. Effekt. Niveau. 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 Fremstil. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Tegnebog. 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 Strække. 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 Beslutte. Beslutte.
Beslutte. Beslutte. Rut. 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 Båd. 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 Niveau. Niveau. Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. Strække. Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Dykke. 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 Søl. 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 Glas. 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 Energi. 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 Kile. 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 Hav. Hav. I søvn. I søvn. På.
tre, tre. Håndvask, håndvask. Dykke, dykke. Søl, søl. Glas, glas. Energi, energi. Kilde, kilde. Fe, fe. Fe, fe. Fortælling, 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 fortælling. Ejer, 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 ejer. Held, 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 held. Række, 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 række. Misundelse, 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 misundelse. Nord, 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 nord. Grå, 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 grå. Længe, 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 længe. Ulykke, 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 ulykke. Fe, fe. Fortælling, fortælling. Ejer, ejer. Held, held. Række, række. Misundelse, misundelse. Nord, nord. Grå, grå. Længe, længe. Ulykke, ulykke. Vend tilbage,
Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. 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 Ret. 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 Sind. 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 Opdag. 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 Forklare. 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 Videnskabelig. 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 Eksperiment. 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 Formål. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Vend tilbage. Vend tilbage. Snyde. Snyde. Ret. Ret. Sind. Sind. Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Videnskabelig. Videnskabelig. Eksperiment. Eksperiment. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Våd. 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 Tyv. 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 Dommer. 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 Medlidenhed. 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 Medlidenhed.
bage, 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 frisk, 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 frisk. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgiv. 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 Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Bage. Bage. Frisk. Frisk. Blive ved. Blive ved. Pludselig. Pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgiv. Rådgiv. Klog. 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 Mønt. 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 Klassekammerat. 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 Allerede. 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 Kapital. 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 Tag. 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 Grådig. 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 Til. Til. Til.
til nogensinde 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 stå på ski stå på ski stå på ski stå på ski klog klog mønt mønt klassekammerat klassekammerat allerede allerede kapital kapital tag tag grådig grådig til til nogensinde nogensinde stå på ski stå på ski middagang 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 medlem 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 bageri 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 visdom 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 berolig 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 nervøs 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 væk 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 lyset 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 synes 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 fængsel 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 middagang middagang medlem medlem bageri bageri
Visdom. Visdom. Berolig. Berolig. Nervøs. Nervøs. Væk. Væk. Lyset. Lyset. Synes. Synes. Fængsel. Fængsel. Kryds. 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 Faktum. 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 Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. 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 General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. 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 Klokke. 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 Kryds. Kryds. Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. Kanon. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Klokke. Klokke. Kvaksalver.
Kvaksalver. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. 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 Vinde. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Ligge. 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 Elling. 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 Beskyt. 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 Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. Forkæle. Vinde. Vinde. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Ligge. Ligge. Elling. Elling. Beskyt. Beskyt. Lyserød. Lyserød. Når som helst. Når som helst.